Dette er historien om to vikingekonger. En søn og en far, som opnåede det, som andre vikinger ikke lykkedes med, nemlig at erobre det engelske rige. De to vikinger var Svend Haraldsen og hans søn Knud, senere kendt som Svend Tveskæg og Knud den Store. For 1000 år siden blev Englands historie skrevet ned i den såkaldte anglosaksiske krønike, og takket være dette værk har vi i dag indsigt i vikingernes gøren og laden i England fra det 8. til det 11. århundrede. Efter få dage på Nordsøen ankom den danske flåde til landsbyen ved navn Sandwich på den sydøstengelske kyst, hvor danskerne provianterede mad og drikkevarer, og snart sejlede de afsted igen. En af kong Ethelreds budbringere betragtede skibene med stor interesse. Han vidste, at det var dårlige nyheder. Danskerne var kommet tilbage. Budbringeren begav sig straks til London for at informere. Denne aften deltog Englands kong Ethelred og dronning Emma i en middag med rigsrådet. I England var det rigsrådet, der valgte landets konge, så det var en vigtig forsamling af adelsmænd og gejstlige. Rådet var også kendt som The Witam. Tveskæg var overrasket over, hvor let det gik. Et par steder blev danskerhæren endda hilst velkommen. Dog var han godt klar over, at han stadig befandt sig i det gamle Danelagen-område, der tidligere havde haft en vis tilknytning til Danmark og det øvrige Norden. Og ankomme til London, det gjorde den danske hær i efteråret 1013. Baseret på den ringe modstand, som Tveskæg havde mødt hidtil, troede han, at London også ville være et let mål. Og Tveskæg fik så den idé, at han ville drage sydpå til byen Bath, hvor han ønskede at lade sig krone som Englands konge. Den gamle romerske by Bath blev kendt som det sted, hvor kong Edgar den Fredelige blev kronet i 973. Og for at provokere englænderne og vise sin magt, i London havde Thorkild den Høje håbet på at blive udnævnt til jarl som tak for sin hjælp og assistance til kong Ethelred, men belønningen udeblev. Og derfor besluttede han at forlade England og sejle tilbage til Danmark, hvor han tilbød sin hjælp til Knud. Knud tilgav Thorkild den Høje hans forræderi og lod ham hjælpe med at opbygge en ny og meget stor flåde med mænd og skibe fra hele Danmark, Norge, Sverige og Polen. En sommerdag i 1015 sejlede Knuds flåde fra Roskilde skyde af sejl til Gainsborough, ligesom han havde gjort med sin far, men Thorkild den Høje fik ham til at ændre planer, fordi han vidste, at Edmund nu sad sikkert på det nordengelske område.